Det her er min sidste mad, jeg bliver 12. Og det ser så lækkert ud. Der er salat med æbler, og så er der sådan noget kød og kartoffelmos og et eller andet mærkeligt sauce. Lad os lige se, om det smager godt, forhåbentlig. Lad os smage det. Jeg glæder mig så meget til på, by the way. Det er sådan, det er den bedste dag på året. Eller sommer er nok den bedste. Ja, men lad os lige prøve lidt af den her kartoffelmos. I morgen har jeg ikke så godt kartoffelmos, så forhåbentlig smager det her godt. Det smager egentlig meget godt. Der er ikke sådan de værste klumper i. Dog mine her. Hår, det er ikke sådan. Mit hår, det er ret grimt, I know. Men jeg har også haft noget. Jeg har også haft mit hår op i længe, så ja. Nu smager vi lige på lidt kød. Wow. Det er sådan sødt, men ikke for sødt. Det er sådan, okay. Jeg bliver taget i morgen. Så jeg prøver salat. Okay, så skal jeg bare sådan her. Okay, måske lidt mere salat på. Jeg er en stor æbleelsker. Og stor, meget stor avocadoelsker, som I virkelig. Vi ses. Jeg står inde på min snap, at jeg vil sige i morgen tidlig. Og så viser jeg selvfølgelig et billede af min mamma og gaver også noget. Jeg laver en lille hårde.